Guten Sommer, welcome to Vox Games. I dag, guys, jeg vil have med tilbage med noget GTA 5 Real Life Mod, hvor jeg i dag, prøv at se det her fantastiske noget her. Jeg har simpelthen fået alle mulige sindssyge ting, altså, og det så tænker jeg nok, hvad fanden er det? Ja, jeg har simpelthen fået ind, så vi simpelthen kan få kontorer, og vi kan få egen virksomhed og alle sådan nogle ting, lave alle mulige business ting, fordi jeg tænker, at vi skal gerne med nogle business, og tjene nogle flere penge og sådan noget. Det er selvfølgelig rigtig, rigtig vigtigt i den her serie her, fordi således, at vi kan blive ved med at købe dyre biler, dyre lejligheder, alle mulige sindssygt fede ting. Det kommer til at blive mega, mega, mega fedt. Jeg har rigtig gode planer. I sidste episode, der var vi også gerne med at tro en, som jo havde lånt vores søn penge. Vi fandt så ud af i det her tilfælde, at det ikke var ham. I sagde så, at vi skal dræbe. I har besluttet jer for, at vi skal dræbe den person. Så, men jeg fandt ud af, at det ikke var ham alligevel, så jeg lod ham gå. Og så har jeg fået en anden person, vi skal have fat på. Så dermed skal vi have fundet ham, og han skal fandme ikke låne penge til min søn, uden at min tilladelse. Min søn, han skal sgu ikke stå i gæld. Altså især ikke, når vi har penge. Men min søn, han er ikke særlig klog. Eller han er faktisk meget klog i den forstand, at han vidste godt, at han nok ikke ville sige ja til det. Hvorfor fanden ligger der en faldskærm her? Er det ikke lidt mærkeligt, at der ligger en faldskærm? Det er lidt mærkeligt sted. Start parachuting. Hvor er henne fra? Okay, jeg aner ikke, hvor det er. Okay, men som I kan se, så har jeg altså fået mulighed for at kunne købe vores eget kontor. Og det er altså tænkt mig, at vi skal prøve at gøre i dag. Jeg ved ikke helt præcis, hvorhen vi køber den. Om det er herovre, eller om vi skal ringe ind og købe det, eller om vi skal købe det over nettet. Det har jeg faktisk ikke nogen idé om. Jeg ved heller ikke, om det her er den rigtige indgang. Vi kan købe både Maze Bank, og vi kan også købe over i sådan nogle andre bygninger herovre. I kan se på kortet, der er sådan et blot der. Jeg ved ikke, om man kan gå ind. Ja, der. Okay, vi kan gå ind herovre. Vi prøver at gå ind herovre, så ser vi køb. Vi ser, der er både en blå og en hvid en. Nu skal vi prøve at se her. Der er både, vi kan både købe en bankbygning. Det tænker jeg faktisk næsten ved. Og det er den blå her. Mest. Så vi prøver at gå ind i den blå og købe den. Ja, den skulle vist koste 1 million den her. Så lad os prøve at købe det her. Sådan der. Okay, lad os indtage her og se, om vi har fået købt den. Nu er vi kommet ind her i hvert fald. Det er ligesom, det ligner det her for online her. Rolig. Så vi ser, det ligner det her for online her, som vi kan se her. Det er basic det for online det her, som vi kan se. Hvor vi simpelthen har vores eget kontor. Vi har Meme Boys. Vi har vores egen kontordame. Hvad er det, hun sidder, mand? Okay, og der kan vi altså gøre, vi kan alle mulige ting i det her kontor her. Hun siger, hun snakker lidt til os der, så ved om det kan vi ikke lige tage os af lige nu. Vi prøver lige at gå ud her en gang. Hvad fanden er der her? Så det her, det er exit. Og det er vel også exit der. Så jeg ved ikke, om vi kan gå op på taget den her. Okay, det er mega fedt der. Det er jo sådan set til single player det her, hvor det er så ligesom, hvor man kan tænke. Your computer is set up. Okay, fedt. Vores computer er klar til at arbejde. Hvad er det, du sidder, mand? Det er total lifehack at sidde sådan der, mand. Hold da op. Jeg ved ikke, om vi lige skal prøve at tjekke ud, om hvordan det egentlig ser ud. Om det fuldstændig ligner sig selv, eller hvordan det ser ud. Jeg kan mærke, at der er lidt FPS-problemer heroppe, mens vi er heroppe. Jeg ved ikke helt, hvorfor der er det, men det er der bare. Vi har selvfølgelig vores lækre bar skab her, hvor vi kan drikke os mega fuld. Det ser lidt anderledes ud i den forstand. Det ser en lille smule anderledes ud, men det ligner basically rimelig meget her. Vi har TV selvfølgelig. Så har vi også her vores strategiske board over byen og alle mulige cool ting. Jeg tænker lige, at vi skal tjekke vores lille kontor her. Bare se, om der er her. Det ligner sig selv, basically. Det ser lidt gammeldags ud, faktisk. Jeg kan se, der er et eller andet grønt herovre. Fanden var det? Der er noget rødt derovre. Vi har også der, og det er mega smart. Vi har vores egen money wall. Det vil sige, vi har vores egen pengeskab. Det er mega fedt, at vi har det. Okay, her, vi kan gå ind der, og så jeg kan også gå ind i min undergrundsgarage. Vi har en garage på Q, hvis vi prøver at trykke der. Sådan her, det er vores græs der. Hernede kan vi selvfølgelig parkere biler og alle mulige cool ting. Det er lige for, der er lukket af derop. Så der kan vi både biler og sådan noget der. Og det into office. Hvad er det her så? Hvad er den her? Okay, så vi save biler i vores garage der. Det er smart. Vi har da jo ikke lige nogen bil endnu med os. Vi burde måske få vores lækre bil ind der, men det gider vi ikke til lige nu. Og så, ja, lad os prøve at tjekke dem ud her. Man kan lidt nogle andre ting, end man kan selvfølgelig det normale. Og, men ja, jeg husker nu, guys, jeg skal altså bruge jeres hjælp igen senere i den her episode her. Så stay tuned for det. Og husk nu selvfølgelig også, vi synes, det er mega fedt, at vi kommer ind og laver alle mulige lidt anderledes ting, som vi ikke har set før på kanalen her i Real Life Mod. Så vær sikker på at smadre like-knappen fuldstændig. Lad os se, om vi kan ramme i hvert fald 300 likes på den her video her. Smadre like-knappen fuldstændig. Så lad os den eksplodere, og hvis du smadrer den helt, så husk selvfølgelig at give mig ny, for det kan jo godt være, at der andre skal bruge den. Okay, lad os lige se, hvad er der herovre? Jeg kan se, er det sådan en hemmelig gunlocker? Lol. Så her kan vi få våben. Okay, så har vi simpelthen en gunlocker. Kan man så se her? Okay, så kan vi købe et våben. Fedt. Okay, så her har vi altså en gunlocker, og her har vi så vores money vault her. Og det er altså vores egen private bokser. Jeg ved ikke, om vi kan prøve at lægge... Kan vi prøve at smide nogle penge ind? Skal vi prøve at smide 1 million ind? Er det ikke... Det er, hvor mange det der? Det er... Hvor mange nuller er der? Det kan jeg se. 1, 2, 3, 4, 5... Sådan.
1-0 mere. Sådan er vi. Vi prøver lige at 1 million ind. Show balance her. Sådan er det. Vi ser, nu har vi lagt 1 million ind her. Og ja, vi har nu 1 million kroner i den her bank her. Det er rimelig smart der. Så vi kan lige gemme penge derinde i den der. Det er mega fedt, at vi kan det. Vi kan gemme alle vores penge derinde. Det er lækkert. Her, der har vi så vores computer her. Så nu kan vi access den her menu her. Det er ligesom i online her, hvor vi selvfølgelig går ind her, så har vi nogle ting deroppe der. Så åbn menuen her, og vi kan så købe, vi kan expand business. Det vil sige, at det, jeg ved, det her det er federe end online, fordi vi kan flere ting, vi har flere muligheder. Product option, hvad kan vi der? Så kan vi købe produkter, 10 gange produkter, som vi så kan lave om, gætter jeg på, og så vi så sælge dem der. Okay, så vil vi prøve at købe 10 her nu. Det køber vi lige 10 for 500.000, en halv million der. Okay, og så kan vi så sælge. Samme mission her, vi skal gøre her, så det er en mission det her i hvert fald, at vi skal sælge nogle ting der, og så sælger vi, vi køber billigt, sælger dyrt, det er en måde, vi kommer til at tjene penge på i hvert fald, så det er lidt ligesom at have en virksomhed på den måde, vi køber nogle varer, og så sælger vi dem, jeg ved ikke, hvad for nogle varer, vi skal sælge, det er jo også derfor, så X, og det kan vi egentlig selv vælge, så i det her tilfælde her, så hvad for nogle varer skal vi sælge, biler, jeg ved ikke, vi kan sælge alt muligt, gå ned i kommentarfeltet, hvis du har et forslag til, hvad for en virksomhed det her, det præcis skal være, så kan vi sælge source af vi expanded supply one, så vi kan selvfølgelig det er både på vand, land og luft og assist og alle mulige ting vi kan lave her, som I ser, der er også specielle missioner her, som jeg ved ikke hvad det er, det er pirat scam, electrical discharge, jeg ved ikke helt præcis hvad, men det er alle mulige cool missioner, som vi også skal prøve. Prøv lige at exit den her computer her, og så lad os, kan vi komme ud af den her stol her? Okay. Vi går bare på bordet over på computerskærmen. Jamen, det er meget holdbar skærm, tro mig. Okay, lad os lige prøve at komme ud her en gang. For det her sted her. Lad os lige prøve, og er det her, vi ikke sætter office? Ikke sætter office sådan der. Fordi jeg mener, at vi havde ikke startet en mission med det der. Så vi har nogle warehouses her noget, som vi kan se. Og vi har også warehouse her noget her. Det her nede har vi et vehicle warehouse. Det tror jeg, vi skal ned et sted. Og så er der også noget her nede. Den her mule her, den skal vi tage til et drop point for at sælge nogle varer. Så det skal vi altså ned og hente den på en eller anden måde. Vi mangler lidt en bil, men jeg gætter bare lige på, at vi lige finder en vej derned, og så ses vi, når vi er dernede. Okay, jeg er nu kommet frem her, og det er den her. Jeg ved ikke, om der kunne finde på at komme nogen og nakke os, mens vi skal køre den her. Men vi skal nu tage den her, og den skal vi nu deliver til et eller andet sted. Og vi kan se, at vi har nogle, der kommer nogle forskellige ting på kortet, hvad jeg kunne se. Hvor er det hen? Er det her? Er det her delivery? Det er en drop zone 1 her. Var der ikke en drop? Hvor er drop zone 2 så? Den er her, så vi lige skal godt køre forbi den her først. Så vi kører først op til den her drop zone her, med det her, og den er ret tung den her, men den er også armor til det ud til. Det er nogle meget dyre varer vi har, så det går også ikke, at vi sælger en billigt. Det kan nok heller ikke være en bil den her, men det er nogle varer, jeg ved ikke, jeg har lige et våben klar, hvis der tilfældigvis kommer nogen og prøver at angribe os. Det ville være pænt nederen, hvis det gjorde det, men man ved selvfølgelig aldrig i den her situation her med det her. Så det er sådan nogle ting her, vi kan lave nu, og der er rigtig mange forskellige ting og missioner og dit og dat, vi kan komme igennem. Det er ikke kun det her, vi kan også køre alle de andre, vi kan også få vores egen bunker, ligesom man kan i online, hvor man også kan alle mulige andre sjove ting, end man kan for eksempel i online, fordi det er single player, og det er modded, så dermed er der mulighed for at lave en masse ting. Hvorfor er det den er, oh my god, er det gået helt i stå der, eller hvad? Okay, vi prøver lige at overhale her. Det var ikke godt, var det? Okay, vi klarer det. Okay, men i hvert fald, vi prøver at køre derover til, hvad vi skal, og vi, jamen, der er alle mulige ting. Vi kan også få vores egen bunker, vi kan lave røverier, vi kan lave sindssygt mange fede ting med det her. Og det er noget, der bliver opdateret hele tiden, så der hele tiden kommer nye og rigtig, rigtig cool ting. Så det er mega fedt. Men i hvert fald, lad os lige, vi kører ind til første drop zone, og så ses vi, når vi er derhenne. Oh my god, vi fik lige en besked, at de lige faldet i pris, de her varer, vi skal til at sælge. Så det gør, altså, at vi får lidt mindre penge. GG. Hvis vi nu kommer her til det første sted, hvor vi skal droppe af herinde på det her factory-område her. Så det er lidt spændende at se, om jeg ved ikke, om der er nogen, der prøver at nakke os, når vi afleverer det. Er der nogen vagt derinde? Det er nok meget fint. Jeg ved ikke, hvad det præcis er, vi leverer lige nu, men det finder man nok ud af lige om lidt. Vi kører i hvert fald lige over her. Jeg ved ikke, hvor mange penge. Vi gav jo 500.000 for det, så jeg ved ikke, hvor meget vi får igen. Vi skulle i hvert fald over 250.000, hvis vi gør. Se, der kører vagten rundt. Ham der vagten. Hvad skete der så? Okay, vi har leveret det nu til location. Wow, vi fik meget, mand. Vi fik mega meget, vi får. Vi fik meget, mand. Wow, det er sindssygt meget, vi fik der. Hvor er den næste lastbil så? Vi fik rigtig mange penge ud af det der. Holy moly, man bliver rig af det her. Det er gode penge, vi tjener på det her. Det er en god virksomhed. Måske lidt kedeligt at lave det her, men jeg ved ikke, om der stod jo, der er en anden drop of us, og den er jo heroppe, men hvor fanden er I så den anden bil der? Er det herovre et sted? Herovre, Vehicle Warehouse.
hvor mange warehouse har vi? Combined vehicle warehouse. Der er også noget hernede, hvor vi kan lave meth. Det er så lidt, det er jo så lidt mere ulovligt, hvis vi laver det. Så der er også mulighed for at lave meth. Der er også her, hvor vi har mulighed for at lave penge. Altså falske penge er det, så det er tilfældet. Jeg ved ikke, hvad det her missile launch facility. What? Hvad fanden er det? Okay, det jeg tager lige, vi er nødt til lige at tage det op og køre. Kig. Hallo, der er der vagt der. Jeg skal bruge din bil. Ja, det er ikke... Sorry, mate. Vi skal bruge din bil. Åh, nej, nu får politiet efter os. Det er ikke så heldigt. Ses! Han skyder til mig efter, men gør han ikke? Kør, hvad? Okay, han gør ikke noget. Vi nakker om deres bil, mand. Vi skal bare godt dem deroppe, og det er 100% inden politiet kommer. Okay, folkens, vi er nu kommet lidt tættere på den her missile launch her. Jeg bliver nødt til at se, fordi altså, i og med, at jeg har fået det her ind her, så har vi fået en hel masse nye ting, vi kan i spillet, som vi ikke kunne før. Og det gør det bare mega fedt. Jeg vil gerne helt gerne se, hvad den her missile launch er. Jeg ved ikke, er den oven på den her? Hvor fanden? Det må være oven på det her bjerg her, for vi kører under nu. Eller hvad? Er der en dør herovre? Er der en dør herovre, eller hvad? Kan jeg gå ind ad den der dør der? Eller er den ovenpå her, eller hvad? What the hell? Jeg tror ikke, jeg kan gå ind ad den der dør. Kan det? Nej, det kan jeg ikke. Okay, det er lidt specielt det her. Jeg ved ikke helt, hvad fanden? Jeg har faktisk heller aldrig været heroppe, tror jeg ikke. Det er virkelig et mærkeligt sted der. Det er et ret fedt sted også. Okay, lad os lige prøve at se. Vi har stadig nakket den her bil her, så det er rimelig godt. Lad os lige prøve at se, hvad fanden er det? Hvad fanden? Okay, kan man så køre ud her? Okay, og jeg troede lige, der var sådan en Jaguar. Kan I se nogle missile launcher op? Skal vi køre op ad det her bakke her og sådan noget? Vi er virkelig kommet på eventyr nu også. Det er ret fedt. Det er sådan lidt eventyragtigt, ja. Okay, hvad er det, der står deroppe? Og det er den der Jaguar der. Den er jeg ikke særlig glad for. Jeg hader de der Jaguar der. De er mega skræmte, men heldigvis sidder vi inde i en bil. Så den kan nok ikke gøre os noget. Please, ikke spis mig. Okay. Den siger, den er heroppe på det her. Kan vi køre op på det her bjerg her, på den måde, vi prøver at køre op på det her bjerg her? Okay, lad os se. Hvor fanden er missile launch? Er der missile launch inde i bjerget, eller hvad? Okay, den har lidt svært ved at køre op af her, må man sige. Det er da ikke sådan en hurtig bil, det her. Hvorhen er den der missile launch? Skal jeg længere herfrem? Ej, synes, det er fandme for mærkeligt, det her. Jeg bliver nødt til at vide, hvor det er jo. Okay, lad os lige prøve at køre den. Stock increase, så betyder vi for... Hvor er missile launchen? Den står, den skulle være lige her. Er den sådan skjult under jorden, eller et eller andet? What the hell? Okay, vi er virkelig kommet på eventyr, men jeg tænker også, at vi kører tilbage nu til byen igen, fordi vi har virkelig været rundt omkring. I kan se, der er også kommet submarine, som I kan se her ude i vandet her, som I kan se. Er det den her for... wow, altså vi skal så meget ud og udforske det her. Der er så mange fede ting nye her, som I kan se her. Der er også det her IAA facility, satellite facility, det er også kommet. Alle mulige cool ting, der er kommet. Der er kommet alle mulige ting, alle mulige nice ting. Det ligner næsten online mappet nu, så det er også ret fedt på den måde der. Hvad fanden er det her? Fake ID production. Oh, fedt, man. Vi kan lave fake ID. Vi kan lave alle mulige fede ting. Jeg ved ikke, hvad vi skal bare prøve en masse af de her ting i de næste par episoder. Jeg tænker helt sikkert, vi skal. Lad os lige komme tilbage til vores kontor engang. Det tænker jeg, det var en god idé. Okay, vi er kommet tilbage i vores stjålne bil. Lad os lige prøve at komme op i gang her igen. Og så lad os lige se, hvad vi ellers kan. For nu er jeg gerne kunne tænke mig at prøve det. Bare jeg tænkte eventuelt, at vi skulle prøve at stjæle en superbil. Og se, hvordan det fungerer i den her episode her. Så lad os lige komme ind her en gang her. Goddag, goddag. Nu ser det anderledes ud. Okay, jeg tror måske, jeg er gået ind i det forkerte. Og det er også lige meget. Det er jo same. Vi har to forskellige kontorer, vi er gået ind i. Vi har både Maze Bank, og så ved den her. Jeg tror, derfor ser det forskelligt ud her i hvert fald. Men nu kan vi åbne den her menu her, og der kan vi source a vehicle, som I kan se her. Lad os prøve at gøre det. Lad os prøve at source a vehicle her. Okay, så skal vi vælge, hvilken bil vi gerne vil gå efter. Hvad for en bil skal vi gå efter? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg ved ikke rigtig, hvor gode de her biler er jo. Det er også det. Okay, den her trophy truck, vi prøver, jeg ved ikke, hvad for en vi skal gå efter, der er rigtig mange forskellige Phantom, er det ikke en god bil? Vi prøver at source den her bil her. Okay, der står nogle ting der. Officer test, officer, okay, karen er, den er der. Vi får 130.000 for det. Okay, hvor er bilen så henne? Okay, er det vi gør, eller hvad? Så nu skal vi bare finde den på et eller andet sted, skal vi? Jeg tror vi skal ud herfra for at finde den. Det bliver vi nok nødt til for at finde bilen. Finde ud af, hvor den gemmer sig hen. Lad os lige prøve at komme ud her en gang. Hun sagde, at man kan også et eller andet her med hende her. Man kan request a buzzard. Okay, og hvad gør jeg så, når jeg har gjort det? Skal jeg så gå op på taget? Okay, så jeg kan gå herop på taget nu, kan jeg ikke det? Okay, jeg kan gå E for at gå op på taget. Hvor er vores helikopter så hen? Har vi fået? Kommer der en helikopter herop? Der er en helikopter derop. Fedt, mand. Vi kan simpelthen... Oh my god, hvor er det cool. Vi får en helikopter op på taget. Okay, vi har fundet location på bilen, og den kører hernede, tror jeg. Nede, jeg ved ikke lige, hvorfor der står stripklub, men den kører dernede. Så planen er, at vi prøver at flyve ned i vores kamphelikopter. Den har vist også missiler.
Okay, fedt. Vi prøver, eller ikke kamphelikopter, men det er sådan en attack chopper jo. Lad os flyve ned i den og se, om vi kan finde den. Okay, lad os se. Jeg ved ikke, altså spørgsmålet er jo, om den kører rundt, ja, eller hvad den gør. Det er det store spørgsmål. Lige nu, det ligner, den holder meget stille. Men jeg kunne også forestille mig, at der måske var nogle vagter dernede, eller andet, der ville prøve at tage mig ud. Så vil de godt kan ende galt også på det punkt der. Så jeg ved ikke, om jeg bare burde flyve sådan direkte derned, eller om vi bare lige burde scout. Okay, der er et eller andet fjende derovre. Hvad er det, der er derovre? At når det er en motorcykel, lad os tage. Det er en motorcykel. Er det ikke det? Er det ikke korrekt? Det er jo, det er en motorcykel. Fedt, mand. Lad os prøve at se, om vi kan sælge den. Hvad fanden får vi den stjålet, når der sidder en på den? Ja, det er måske lidt det, der er problemet. Nu stikker den ikke af, vel? Den stikker så meget af nu. Kører den vanvidskørsel, eller kører den normal? Vi blokerer foran den. Kan vi ikke nakke ham der med? Stop. Stop lige en gang. Det stop. Hey, nej! Det skal, nej! Hvad laver du, mand? What? Ej, jeg ramte tanken, eller jeg ramte tanken, for helvede. Okay, folkens, vi prøver lige igen i forhold til den bil der. Det gik ikke særlig godt der, så nu prøver vi lige at vælge en bedre. Jeg ved ikke, lad os prøve at se, om vi kan finde den der bil, vi gerne vil have før, så vi får en bil. Men det er også lidt ærgerligt, at vi kan se en Phantom 3 eller Swords, den vehicle, sådan der. Lad os lige prøve igen at se, om det den her gang kan gå en lille smule bedre, fordi det gik ikke særlig godt det der. Vi kunne muligvis godt bruge en bil til, når vi skal køre derhen. Så vi prøver lige at hoppe en gang ud herfra og vores kontor, og så finder vi lige en bil et eller andet sted, og jeg ved ikke, jeg tænker lige, vi får lige en personlig bil hernede, det kan vi nemlig også lige få. Sådan her. Vi har lige fået en af vores biler leveret hertil, så vi kan køre den ned efter den her bil her, forhåbentlig, så kommer det til at gå bedre den her gang her. Den er et lille stykke herfra, eller det er ikke fint, at så langt herfra, så vi har jo også alle mulige superbiler, ligesom vi har helikopter til rådighed. Det var nok bare lidt dumt at tage en helikopter med ned på stedet der, så det skal man ikke gøre, lad mig sige sådan. Hvad laver den der bil, mand? Lol. Okay, så nu prøver vi at køre ned og se, om vi kan fatte på den anden gang uden problemer forhåbentlig. Og se, om vi kan prøve at se, hvordan det fungerer med at stjæle superbiler eller generelt biler i den her forbindelse. Og så tænker jeg også lige, at vi prøver en af de missioner, der er bagefter. Bare lige for at få det hele med i forhold til det business der. Og så kan vi altid prøve nogle af de andre forretninger senere hen i den her mega fede serie her, hvor vi prøver alle mulige cool ting. Det er ret fedt, at vi har fået vores eget kontor nu og har styr på den del og sådan noget der. Men vi kører bare derned. Ses bare lige, når vi er dernede. Okay, jeg kan se bilen, den er kørt ned på havnen her. For helvede, der er det ikke godt. Okay, vi nærmer os i hvert fald stedet nu, men den bevæger sig jo. Nu kører den heldigvis ned på havnen, som er et lukket område, som vi håber på, det går lidt bedre. Men jeg tror også, vi skal være forsigtige i forbindelse med det. Og vi kan nok godt ende med at dø også, fordi hvis jeg ikke tager meget fejl, synes jeg bare sidste gang, at vi prøvede nakken, der så et eller andet på kortet, som nogen, der ville prøve at skyde os eller et eller andet. Så nu prøver vi at køre hernede og se, om vi er fat på den. Vi ser den kører sted dernede et sted. Så nu prøver vi bare lige, og jeg ved ikke, det er måske en dum vej, men vi prøver at tage den her vej. Vi slår lige, den kommer op mod mig her, nu gør den ikke det. Måske kommer det op mod mig her nu. Det er jeg lidt i tvivl om, den faktisk gør. Den kører i hvert fald lige hernede. Så spørgsmålet er, om den kan vel ikke køre op af det her. Men det kan godt være, den bare crime rider og er ligeglad med det hele. Okay, nu nærmer vi os meget tæt på den. Vi kan se, den er lige hernede til venstre. Jeg er spændt på at se, hvad for en bil det er. Okay, hvor er den henne? Ej, den kører så lidt hurtigt, vil jeg sige. Kører rimelig hurtigt. Og det er en lastbil. Nå, det er en lastbil. Lol, hvis det er en lastbil. Det er ret fedt, faktisk. Nu skal vi bare lige have nakket ham der chaufføren på en eller anden måde. Og hvorfor hører den så hurtigt, den der lastbil? Ej, hvad laver den der, mand? Åh, god, nu kommer politiet også. Sikkert. Hvordan fanden skal jeg få stoppet den? Og den er skudsikker. Den var skudsikker. Lol, den er skudsikker. Det er sindssygt nok. En skudsikker lastbil. Wow, det er mega OP jo. Og nu har vi den. Hvad skal vi så gøre med den? Hvad skal vi gøre med den? Vi har... Okay, ej, vi smadrer dækket på den også. Det er ikke godt. Nu håber jeg fandme, at der kommer nogen, der vil skyde os. Den holder stadig dernede. Det er mærkeligt, at den stadig holder dernede. Hvad fanden skal vi gøre med den nu? Skal vi så have den ned? Jeg tror, vi skal have den ned i vores vehicle warehouse, måske. Okay, vi er kommet frem til vehicle warehouse. Så har vi leveret bilen, og vi har nu også fået monies for det. Og det var sådan set meget let, kan man sige. Der var ikke så stort problem, udover at den selvfølgelig var skudsikker. Rimelig dumt, når han går ud af køretøjet sammen, men sådan er det jo selvfølgelig. Okay, folkens, vi er nu kommet ind på kontoret igen og gør nu klar til at prøve en af de her specielle missioner her. Jeg ved ikke, jeg vil prøve den her electrical discharge, hvis vi kan få lov til det. Okay, vi skal nu ind og skaffe en bil.
bringe den tilbage til et eller andet vores warehouse. Okay, så det her, det er faktisk også en mission, hvor vi, okay, fedt nok, fedt. Det er værd, det fungerer lidt bedre. Det andet der, det var lidt underligt og sådan noget, men nu har vi muligvis mulighed for at kunne komme hurtigst muligt videre. Så nu skal vi bare lige request en bil igen, og så ses vi lige om lidt. Okay, vi har vores bil klar her igen, og nu skal vi bare se, for jeg kan nemlig se her. Jeg tror, det er den her bil her. Ja, lige præcis den her. Så vi skal ind der, og så skal vi hente den for en impound lige hernede. Jeg ved ikke, altså impound, det betyder vel en ting, at der muligvis nok er vagter eller andet. Det ved jeg ikke helt, om det er. Men det kunne jeg forestille mig, når det er en impound, så kunne jeg måske også godt forestille mig, at måske der var noget politi eller et eller andet andet. Det er jo dem, der typisk impounder ens bil. Men den holder den ikke herovre ved banken, eller hvad? Hvad fanden holder den hen? Nej, det er sgu da ikke her. Okay, jeg smadrer bare igennem alt det her. Det næste gang her, så det går ved banken, tænker jeg, så er der mærkeligt sådan hold. Ej, nej, det bliver skudt efter. Shit. Hvad er det, der skyder på mig? Jeg ved ikke, hvor jeg bliver skudt fra. Jeg bliver skudt på. Hvad fanden er det, der skyder på mig? Der var den, der skød på mig. Og det er altså ikke særlig heldig. Har vi et våben? Der er en der. Jeg har fundet ham. First target der. Der er vagter på den her, som I ser. Det var det, jeg sagde. Der er også en dernede. Er der ikke en vagt dernede? Nu får vi også politiet efter os. Det er lidt noget lort der. Hvor er den der pisbil? Okay, han har ramt ham der. Det går nok. Wow! Har vi ikke noget, vi kan kaste på dem? Den er bedre. Oh god. Kom nu. Reload for fanden. Hvorfor er der så mange vagter hernede? Oh god, nu kom politiet også. Damn, den er lort der. Please, gå væk, politi. Okay, græsen er her. Hvor er bilen? Hvad for en bil er det? Der er mange biler her jo. Der er sindssygt mange biler her. Okay, jeg gætter på, det måske er den her. Det er ikke den her. Vi prøver, det er altid sådan nogle halv-elbiler. Mega mærkelig bil. Jeg tror bare, det bliver på kortet, men jeg er ret sikker på, det den her. Nu skal vi bare ned til warehouse. Også til Regal Warehouse. Så vi nu kommer frem her også til, hvor vi kan få afleveret den her bil her. Og så er vi selvfølgelig done der. Så det er mega nice, at vi får afleveret den her bil her også nu. Sådan der. Boom. Mega fedt. Afleveret bilen, og dermed selvfølgelig klar. Okay, det ser lidt mærkeligt ud, den måde, det lå derinde på. Jeg måske sige lige lidt ordentligt, men vi har i hvert fald det her warehouse her, hvor vi altså kan gemme vores biler i og sådan noget her, som I kan se. Jeg ved ikke lige, hvorfor det ser sådan ud lige nu, men det gør det af en eller anden grund. Det er lidt mærkeligt, whatever. Så, men yes, det var altså også afslutning på den her video her, hvor vi fik testet nogle af de her ting her, hvor vi købte vores egen virksomhed, vores eget kontor og alle mulige lækre ting. Det er ikke helt lovlig virksomhed, men så lovligt, hvis det var helt lovligt, så ville det også være helt kedeligt jo. Så derfor er det jo mega fedt, at vi er sådan en lovlig virksomhed, vi kan lave alle mulige lovlige fede griner og sjove ting. Og der er mange flere ting, vi skal tjekke ud i nu. Mange flere sjove og mega fede ting, vi kan tjekke ud i nu i Real Life Mod her serien her. Det kommer til at lige være et par episoder, hvor vi tester det her mod herude her og prøver at lave lidt nogle ting med det her i forbindelse med Real Life Mod serien. Så men ja, men ellers så er det ikke så meget at sige, at hvis du er ny og ikke endnu kan subscribe, husk lige at smide subscribe på min kanal, således du kan holde op til at komme videoer. Husk at like videoen, hvis du synes, det var en god video. Husk også lige at trykke på klokken, hvis I ikke har gjort det nu, guys, som gjorde, fordi så er jeg så absolut sikker på, at I aldrig går glip af video også. Jer, der er subscribet, for det er meget vigtigt, at I lige gør det. Husk at trykke på klokken. Vi runder i hvert fald nu, tusind tak for at I var med. Det var Fogs Games her. Hej, hej.